Thank you.
么认识？我你跟我弟弟人。Jeg skulle egentlig på 5 i gang, men det laver sådan en nærmest blødende mavesår her. Er det ikke altid på 3 nu? Jo. Hvad for nogle stykker, hvad så? Altså, hvis I...
Den der. Det er det mix. Ej, sådan har jeg ikke. Den her sten lige købt. Og fredags. Ej, vi er lige en. Hvad sagde du?